Så laver vi lige en skumfidues challenge. Nu har jeg lige fundet en Maja, min lille søster. Og nu kommer hun. Hun sætter sig herovre på den her stol. Hej søs! Hej. Nå, er du klar til skumfidues challenge? Ja. Skal vi begynde? Og vi skal jo lave chop bun challenge, så vi propper så mange skumfiduser i munden, og vi skal se, hvem der får flest i munden. Og vi begynder, når jeg har skumfiduserne. Er du klar, søs? Ja. Så tager du en i munden, og så skal du sige chop bun. Choppebunne! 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 Kan vi vist ikke klare med mig og min lille søster. Men nu har vi lavet en challenge. Og I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, om der er noget, der skal forbedres, eller hvor de synes, den er, eller like så mange gange, som I nu kan. Ellers på det YouTube. Mig og min søster slutter herfra. Hej hej! Hej hej!